Programmet præsenteres af Oddset. Alexander Juhl, et point mod Brøndby søndags. Skuffet over, at du ikke blev til 3, eller tilfreds med det ene? Ja, som udgangspunkt tilfreds med et point. Vi kom fra et hårdt og skidt resultat i Randers og møder et godt hold i Brøndby. Så et point mod Brøndby, som afbrygger, det må være okay. Ja, for I spiller jo en flot kamp mod Brøndby. Kan du forklare lidt, hvad det er, der lykkes så godt for jer? Jamen, jeg synes egentlig, at vi formår at holde Brøndby rimelig meget, eller langt væk fra vores mål i store perioder. Og det er kun vores egen små individuelle fejl, som får dem tæt på, og det skal selvfølgelig have skåret væk. Og så er vi rigtig gode med bolden selv og får skabt nogle gode chancer. Og så møder vi jo et formstærkt Viborg-hold her på fredag. Hvilken slags kamp bliver det? Det bliver en rigtig svær kamp. Viborg, det er et meget svært sted at spille. Jeg har mange hold mod Sande, og det bliver en stor mundfuld, men jeg håber, at vi er klar til det. Og det er jo så din tidligere klub. Er det ekstra specielt for dig at skulle møde dem her i Superligaen? Jamen, det er det altid. Nu har jeg mødt dem en håndfuld gange, og det er lige specielt hver gang. Og det vigtigste er, at vi får et godt resultat, og så må alle de andre følelser komme bagefter. Programmet blev præsenteret af Oddset.